Shoe the Bear er et dansk skomærke, der er grundlagt i 2007. De har en website med en webshop, og så er de på forskellige medieplatforme, som for eksempel Instagram og Facebook. Denne her plakat, den har vi lavet for at vise Shoe the Bear brandet i sammenhæng med mange af deres medieplatforme. Vi har Shoe the Bear heroppe, og så har vi sociale medier, vi har websiden, og vi har instars, vi har forskellige blogs, magasiner, andre websites og Trustpilot. Vores problemformulering til disse blogindlæg lyder sådan her. Ud fra brugeroplevelsen ønsker vi at undersøge, hvordan Shoe the Bear storytelling fungerer som branding. Shoe the Bear bruger både sin website og sociale medier, Facebook, til at udbrede værdier gennem storytelling. Hvordan virker deres storytelling forskelligt og ens på de forskellige sider, og hvilken brugeroplevelse skabes der? Hvordan er sammenhængen mellem branded storytelling og selve produktet? Vi har valgt at hive fat i nogle potentielle købere af skoen, for at finde ud af, hvordan websitet fungerer. Det har vi gjort ved at lave nogle kvalitative enkeltinterviews, hvor vi observerede respondenterne bevæge sig rundt på websitet og på Facebook-siden. Det gør vi, fordi man ifølge Jesse James Garrett's teori om brugerinddragelse fra The Element of User Experience, der skal man sætte sig i brugerens sted, når man designer webkommunikation. På den måde bliver det mere tydeligt, hvor webkommunikationen fejler. Vores respondenter har alle været mellem 18 og 35 år, da det er den målgruppe, websitet og skolen henvender sig til. Vi har talt med 10 forskellige, med en lille fordeling på begge køn og på alder. Vi vil så tage udgangspunkt i Heidi Hansens teori om branding og storytelling fra hendes bog Branding, teori, modeller og analyse. Denne teori vil gå igennem alle vores blogindlæg, hvor vi vil analysere storytellingen først på de forskellige medier, og bagefter vil vi dykke ned i websitet og i Facebook-siden. Ved at bruge Heidi Hansens teori kan vi se på, hvilken brugeroplevelse brugeren får ved at bruge websitet og Facebook-siden. Vi har også inddraget Claus Foghs teori om storytelling fra hans bog Storytelling, Branding i praksis. Den bruger vi for at forstå brandet Shoe the Bear og kommunikationen fra Shoe the Bear. I den forbindelse med websitet vil vi bruge Donna Normans teori om usability. Da usability er en forudsætning for storytelling, så bliver vi altså nødt til at se på, hvordan websitet fungerer. For hvis brugeren ikke kan bruge websitet på den måde, som Shoe the Bear gerne vil have det, så er hele fundamentet, som storytellingen er bygget på, det er altså tabt. På den her plakat her, der beskriver vi dels, hvordan siden den fungerer, og dels, hvordan vi gerne vil hive fat og arbejde i disse blogindlæg. Shoe the Bear herovre bruger jo storytelling til at udbrede deres værdier og deres produkter og deres brand. Og vi har så taget fat i brugeroplevelser i form af kvalitative enkeltinterviews for at finde ud af, hvordan den storytelling den fungerer. I portfolioopgave 3, der vil vi så se, hvordan storytellingen kan forbedres. Men altså i de her blogindlæg, der er det brugerens oplevelser og den eksisterende hjemmeside og Facebook-side, vi vil fokusere på. Det her, det var indledningen. Læs vores blog for at få mere dybdegående teoretisk og analytisk viden omkring storytelling på Shoe the Bear. God fornøjelse.